Hej, den her video den handler om, where focus goes, energy flows. Det vil sige, det vi fokuserer på, det er der, vi sender energien hen. Og det vil sige, når vi fokuserer på det, vi gerne vil, det vi gerne vil manifestere, og vi tænker det, og vi er i det, og vi sådan, jeg vil gerne derhen, jeg mærker, jeg er der, jeg sanser, jeg er der, og jeg mærker alle de gode følelser ved at være der, så tiltrækker vi mere alt det, som der er godt for os. Og det har jeg virkelig haft fokus på her de sidste par dage. Og det har gjort, at i går, der modtog jeg et gavekort med 50% rabat til ansigtsbehandling. En anden veninde, hun gav mig en rød læderjakke, og i dag der fik jeg en kæmpe pose med mandler og nødder og alt muligt af en tredje veninde. Og det er, fordi jeg bliver belønnet af universet med de her tanker, at der kan godt være, der er noget, der driller i mit liv, men det vælger jeg ikke at fokusere på. Jeg vælger at fokusere på de ting, som jeg gerne vil. Jeg vælger at tale om det, som jeg gerne vil. Og i dag, da jeg er ude at gå tur med en veninde, det var så berigende, og det var så opløftende, fordi vi bare talte om det, vi godt kunne lide, og det, vi skulle, og sådan virkelig glæde, harmoni. Og det er der, vi skal hen, fordi det der med at tale om det, som går os på og brokker os, så bliver vi i det mønster, og vi bliver i det mudder og den negative energi, og vi tiltrækker mere af det. Så hvis du gerne vil tiltrække noget godt, så skal du tale om det, og du skal visualisere det, og du skal tænke på det, og du skal mærke det, og du skal føle, at du fortjener det, for du kan tiltrække det, for så kommer universet med det til dig mangedobbelt. Så fokusere på det, som du gerne vil. Tal om det i nutid, og virkelig taknemmelighed for det, og sæt pris på alt det, du kan være taknemmelig for i dit liv. At du kan se, at du kan smage, at du kan gå, og du kan høre, og du har et dejligt sted at sove osv. Og alt det, som du gerne vil. Og gør de ting, som der gør dig glad. Vær sammen med andre mennesker, og bare mærk, yes man, jeg har den her krop, hvor jeg er bare heldig, at jeg er i live, og jeg er på jorden, og smil til folk, tag imod andre folks smil, og bare mærk, hvor fantastisk livet det er, fordi jo mere du er i det her flow af fantastiske ting, og laver aftaler med folk, og deltager i ting, jo mere kommer der til dig, jo mere viser du universet, yes, yes, yes. Og når du laver en aftale med dig selv, så overhold den, for så kan du mærke på dit selvværd sådan, jeg gør det, det jeg lover mig selv, det gør jeg. Og det vokser du af, og det bliver du stærkere af. Så tal om det, du vil, det der giver dig glæde. Mærk din egen power, vær en solstråle, og så kommer der bare endnu mere sol og skinner på dig. Drop det der brokkeri og bagtaleri og være negativ. Det hjælper dig ikke. Gå ud af offerrollen. Tag ansvar og vælg glæde. Du ønsker at være glad, så snak om det. Snak om, hvad der glæder dig. Snak om, hvad for nogle mennesker, der beriger dig. Og hvis du ikke har nogen mennesker lige nu i dit liv, der beriger dig, så snak om, hvem du gerne vil møde og find ud af, hvordan du kan møde de her mennesker. Der er masser af mulighed for at få nye venner. Fokuser på det liv, som du vil have, og mærk, at du er der, og tag imod det. Så kommer det til dig. Ha' en fantastisk dag. Hej.